Hey. Undskyld. Hey guys. Hej. Ja, vi vil prøve at spille The Dropper. Og vi kan så ikke se hinanden, fordi vi spiller på hver sit map. Vi kunne ikke lige komme ind på hinandens. Det er mig, det nat. Det er mig det morgen. Så ja, jeg tror bare, vi gør sådan at... Må jeg læse? Jeg læser med accent. Nej, vi gør det begge to, okay? Og så, nej, det er ikke nu! Og så tror vi bare, at spiller sådan, og så vender på hinanden. Hver eneste gang, vi klarer det eller sådan noget. Vi kommer at finde det ud af, okay? Ja. Welcome to the Dropper! One goal, survive the fall. One rule, don't break blocks. Altså, ikke små blocks. Ja. No By breaking. Bitch. Bitch. Important videos, det skal være sådan, videosend render distance far. Okay, vi skal lige gå hen. Render distance, nå, det kan vi ikke. Vi bare sæt den på et eller andet. Brightness er din på bright. Bright min er på. Hvad er din? Indstillinger, videosendings. Den er okay. Cloud, hvad er din? Clouds off. Skal være clouds off? Den der, hvor er den? Cloud. Jeg kan lige gå hen og finde min. Kan du se, at du simpelthen finde den der? Det skyer til. Det skal du slå fra. Okay, så er det. Texture pack, difficulty. Det må vi ikke have på. Vi må ikke have texture pack på. Ja. Smooth lighting, hvad er det? Smooth lighting. Det er den... Bitch. Nej, vi skal lige finde ud af det. Smooth lighting off. Skulle det gå? Jo, det er okay. The best is to play with Minecraft 1.5. Det gider vi. Det er vi ikke. Nej, vi er 1.8. If you play on a server, don't get to enable command blocks at the belonging to your server. Enable command blocks through. This map is only allowed for free parade on non-public, non-server, men. With play Minecraft. Nej, det gør vi ikke. Nej, okay, på sejl. Okay, jeg trykker. Ja, let's go. Okay, og vi venter. Hey, ja, Ras, du går forbi noget. Godt. Okay, hvad står der i chatten? Game mode, okay. Det er en lag. Ej, den klarer den sig selv. Der burde ikke være noget lag eller noget. På kig, nej, du må ikke gå. Det der på kig. Grab den på fast. Din. Er det en på fast, eller hvad er den på? Indstillinger, videosendings og flot, nej. Prøv. Okay, hvad er det der? Det gør sådan power saver, okay? Power saver? Det burde... Nå, okay, det kan vi heller ikke. Play with my... Nej, for satan. Det giver vi ikke. Okay, nej, prøv, vi skal lige tjekke her. Kom ret. Set spawn safe, okay. Set night. En gris! Jeg tror, du skal sætte din spawn. Prøv at vent lige, jeg skal lige... Nu er jeg safe, bror. Vi gør det lige præcis på samme tid. En gris! Ja. Hvad? Jeg kan ikke slå en gris. Jo, det var bare forsinket lag. En flyvende gris. Jeg fik ingenting. Okay, er du klar? Tryk ind på den der. En gris der. flyver stadigvæk. Er du klar, Ras? Okay, hvad står her? Nej, jeg er klar. Okay. Det er fandme langsom gris dø. Bare lad det være. Bare gå videre, kom. Ras, jeg venter. Jeg vil dræbe en gris. Fuck. Det er vigtigt. Okay, har du sat spawn? Sæt spawn. Det er vigtigt. Den gris skal ikke bare flyve rundt her. Sæt spawn. Okay, nu har jeg sat min spawn. Det skal lige være nat. Ras, seriøst, kom on. Okay, så går den her gris med mig. Ras. Hvad er det? Ras, du må have læse noget. Det der. Stand on the gold block and... Plus det var okay, det vidste vi godt. Level 1. Madness. Er du klar? Jeg vidste det rent faktisk ikke. Nej, jeg er ikke klar. Den her gris skal fandme med mig. Kom nu. Ras! Din idiot! Okay, men så vil jeg dræbe den. Jeg kommer i op 3. Nej. Skynd dig! Okay, så kom gris. Jeg tror faktisk den ned. Okay, 3. Tryk på den der. Tryk. Jeg trykker på den. Du skal trykke på den. 3, 2, 1. Shit. Please, jeg klarer det her. Ej, come on! Fails! Fuck! Jeg har failet en gang. Fuck. Ja, det går helt fint for mig. Så godt klaret. Hvor godt klarede du på grisen egentlig? Jeg er rigtig god til det drop. Nej, du må ikke gå endnu. Det var den forkerte vej. Du døde. Okay, du døde også. Jeg har været død 2 gange. Okay. Prøv det igen.
Come on, kom nu. Det er første del, come on. Ja, nej! Jeg klarede det! Fuck yeah! Fuck, jeg har allerede været 3 gange død, Ras. For satan, mand. En diamant! Hvorfor får man diamant? Jeg tror, det er sådan noget, et eller andet point. Points? Ja. Du kan prøve at vælge på mig, okay? Ja! Du må ikke lige gøre det endnu. Hvor fandt du diamanten, ting? Det er nede i vandet. I midten. Chest. Nice, tak. Det er sådan nogle... Jeg venter på dig, Anne. Tak. Altså, vi er godt nok ikke inde i samme bane. Men vi venter på hinanden til at gå i gang. Okay, klar? Ja. Og husk, du må ikke smide blok. Nej, vent! Er du klar? Du ved godt, der har været en elevator, ikke? Prøv at kigge. Der. 3, 2, 1. Vi gjorde det lige præcis på samme tid. Måske skal vi lige lægge vores diamond ind i. Okay, sæt spawn. Måske. Ja, det lyder nok fornuftigt. Du skal... Har du sat dit spawn? Ja. Hvorfor sker det ikke på mig? Jeg så tryk på den der knap. Ja, det kan jeg. Det er simpelthen så kompliceret. Du må ikke trykke. Fald. Okay, er du klar? Ej, hvor cool, man kan sætte det til nat. Ja. Og dag. Se. Vent, har du egentlig close off indstillinger? Video settings. Og jeg tror, det var rigtigt. Nå, okay. 3, 2, ikke nu. 3, 2, ikke nu. Hvad fanden er det? Altså, Ja, dernede jeg gik den vej. Prøv lige, det skal vi lige tjekke. Det er den der. Det dernede, det er vejen op. Den anden vej der. Det er et checkpoint. What is this? Ja, seriously. Det er Hey, det går tilbage? Ja, det går til kommer tilbage. Nope. Nope, nobody. Det overvejer. Nej! Hvad er der? Jeg kan bare gøre sådan noget. Så skal du finde mig meget hurtigere. Hvad? Er det på vej nedad? Ja! Det er en idiot! Det er grunden, eller hvad? Ja, det er ned til, altså den kan du huske den der anden vej. Den der vi så lige ved nummer 1. Det er dernede til. Det var engang med den elevator lige der. Altså det er en idiot, det er helt utroligt. Jeg er ikke nogen idiot, jeg har aldrig set det her før. Det har jeg sgu heller ikke, jeg har set noget af det. Jeg fandt det dropper og sådan. Jeg også du har været død en gang, jeg har fundet været død 3 gange. Jeg klarer mig bedre end Sebastian. Ja, eller... Jeg skulle også bare lort til at falde, det er helt utroligt. Nej, bare ville jeg også være død, hvis det ikke var for dig, så ville jeg hoppe dernede. Ja, altså jeg kendte det jo ikke sådan rigtigt. Okay, det næste level, altså level 2, hedder Fall. Altså fald. Free fall. You're gonna die. Okay, hvad skal det? Vi må ikke smide blocks. Ja, Seb. Jeg var lige ved at glemme det. Godt, den vej. Og så til lort. Vi gør det. Altså, nej, jeg venter lige. 3, Jeg havde en gris med mig. 2, 1. Shit! Shit. Ej! Klart! Du er da også bare fucking god til det der. Fuck, hvor er jeg god til Minecraft her i dag. Så det er helt Ej, hvor er det her fucking godt klaret. Ja. Ej, jeg beundrer det her. What? Er det lækkert det? Hvor lang tid er det egentlig taget? Er det her... Ej, er det her virkelig... det må godt nok være det allerbedste. What? Er det her ikke det allerbedste, eller hvad? Det ved jeg, jeg har kun set de her 2. Jeg tror altså, det her det er det bedste sted. Sip, jeg kan døde en gang, det er dødt på. Det er sjovt, det her. Det er sjovt for mig. Meget. Nej. Det var så tæt på med mig. Diamonds. Ja, vi skal lede efter de der points. Jeg ved ikke, om de er i alle. Jeg har fundet... Jeg er død 5 gange. Du er bare mega... Jeg er ikke nogen. Det er bare mega god. Det her er bare mega god til. Fails 5. Fuck. Jeg er failet en gang. Oh god. Okay, du er allerede inde. Okay, 3, 2, 1. What? 3, 2, 1. Jeg har gjort det. Fuck, det er lækker. Hvad for en vej? Er det den her vej? Ja. Nej, ikke den vej. Så er man tilbage. Sæt spawn. Level 3. Oh shit. Okay, vent lige. Okay, Ras. Rainbow. Ras, jeg skal lige finde vejen. Er det Rainbow? Rainbow time, ja. Du må ikke gøre det endnu. Jeg kun en dier. Vent. Okay. Fuck, det ser flot ud. 3, 2, 1. Shit, Ras, den her tror jeg ikke er klar. Fuck. Jeg er klar. Jeg fandt Jeg er klar. Ras, det er så pinligt. Hold op. Fuck, jeg klarer det. Fandme godt af det. Okay. Hvad fanden er chesten egentlig? Jeg ved godt, jeg har set den. Det er bare så godt, så det Hvad fanden er chesten henne?
Okay, kom så. Jeg har set den nemlig. Der. Jeg har fundet den. Ja, nu Den har er der, jeg har fundet den. Jeg fandt den og hoppede ned. Jeg landede næsten lige ved siden af den. Jeg troede, det var fordi du har set den. Hvor man ikke noget andet end dier? Jeg tror, det er sådan en checkpoint, sådan ting. Men de skulle også større. Okay. Kunne ikke få en maral? Det vil give mere mening. Og jeg er derovre. Jeg kan ikke komme! Hvor mange diamanter har du fundet? Jeg tror, vi har fundet lige mange. Jeg har fundet 2. Jeg har også fundet 2. Du lærer sgu lidt. Seriøst? Nå, ja, 2. Jeg saver lige. Jeg har også lige set. Har jeg ikke savet? Jo. Den viser det bare ikke nogen gange. 3, 2, 1. Ja, jeg siger, lad dig komme først. Hvad? Oh shit, skete ingenting. Oh shit! Græs! What? Oh. Jeg tror, det er biler, lærer. En af de der lappisbiler. Har du ikke prøvet nu? Nej, det kan. Det lægger sygt meget. Bilerne, ikke? Bilerne. Altså, der er sådan biler. Blå, der er en... Ej, seriøst, det lægger sygt meget på mig på kig. Der er en ud af uld, der er en ud af vand. Okay, giv den 10 sekunder. Kom nu. Der er 1, 2, jeg prøver bare. 3, Jeg døde 10 gange. 4, 5, 6, Kom over. 7, 8, 9, 10. Ej, jeg stoler ikke på det der håndtag med. Ja, sådan. Jeg er død fucking 11 gange. Kom over. Jeg troede, det var meget bedre til det her. Det er så pinligt. Jeg klarer det. Hold stille! Det er så pinligt. Jeg skulle tro, jeg prøvede det der før. Jeg kender bare ikke til noget af det her. Jeg har ikke engang set video med det. Jeg vidste ikke engang, Måske der i fandtes... husene. Måske i husene. Jeg vidste ikke engang, der fandtes noget, der hed Adventure Map. Hey, en chest! Jeg har fundet den! Med diamond! Er den her, den ligger? Ja, den ligger. For at se, jeg døde 12 gange. Jeg tror ikke. What the fuck? Okay, Ras, du er bare mega god til. Jeg er mega hardcore. Ja, det ser jeg også. Hvor? Kan du finde udgangen der? Jeg ved ikke engang helt hvad... Ja, jeg har fundet den. Udgangen til den her jernting. Jeg kan godt regne ud, at der er en jernting, men er den derovre? Ja, det der. Altså. Lige der, hvor jeg tænkte. Bortset fra... TP. Du er død 12 gange, jeg er død. Jeg Du tror... er død 12 gange så mange gange, som jeg har været død. Vi har spillet 3 levels. Jeg døde 12 gange. Du er død 12 gange så mange gange, som jeg har. Mine? Nej, Mining time! Så er det helt sikkert diamant over det hele eller noget. Nej, vi har spillet 5 levels. Næsten. Nå, nej. Ej shit, jeg hader det her. Sæt spawn. Jeg kan godt lide Adventure Map. Men Ja. seriøst, Nu, de bruger der er så meget i den der. Eller er du klar over, hvor meget de lige har lavet? de har lavet mange flotte ting indtil videre. Ja, det synes jeg også. Okay, må jeg... Nej, jeg skal vente. Den er mine. Don't mind. Åh shit, seriøst. Jeg tænker, når vi har klaret den her, og måske en mere. Skal vi så stoppe, eller skal vi prøve flere? Jeg synes, vi skal prøve det helt færdigt. Helt færdig. Altså, vi holder en lille pause, klipper vi. Altså, så laver vi den næste video eller sådan noget. Er du klar over, hvis du skal lave alt det her, ikke? Det måske tage 3-5 timer. Så 4 timer. Ja. Okay, jeg er klar. Vent lidt, jeg skal lige putte min diamant ind. Det vil nok være en god Har du idé. sat spawn? Spawn. Spawn? Ja, jeg har sat spoil. Nå, men vil du være med til det? Nå ja, Altså- vi laver måske lidt en video mere sådan. Ja, altså måske... Altså, Skal vi sige 2 videoer? 2 Hvad? Er det for meget? Er det for lidt? for lidt. Hvor mange? Er der ikke 10, 16 levels? Nej. Måske lidt over 40? 50 måske? Seriøst? Sådan her mine. Ja, det er rimelig langt med. Jeg er altså, tror nok, Ja, jeg det er også, jeg lægger sgu. Jeg lægger mere. Jeg tror... Åh shit, nu begynder den. Jeg kan se det, fordi der kommer det der med lige der. Shit. Fuck, okay. Jeg så lige ved din skærm. Ej, hvor er det Glæder cool. dig fucking ikke til du prøver den der. Kom nu, jeg venter. Jeg er god, mand. Okay, så gælder det bare at lave fedt diamonds. Jeg klarede den. Hvor nice, mand. Ej, jeg får lyst til at ødelægge det der. Endelig. Fuck, mand. Okay, jeg klarede den. Det er nok den bedste highscore, jeg nogensinde har. Jeg har fundet chesten. Hvordan fuck kommer jeg derop? Yes! Et forsøg Jeg har fundet klaret. chesten. Skal vi gå op og se, den er deroppe? Der. Ej, det ville give mening, hvis det var på en minevogn eller et eller andet. Ej, jeg skal fandme lige prøve noget. Ej, ja.
Hvor fuck? Den... Wee. Lol. Det er lol. Så det er ikke rigtigt. Okay, nu lækker det fandme. Og for helvede, miste liv. Tænk, så døde det. Please dø. Ej, kan du se den? Ja, det er den. Jeg kan se den. Men hvordan fuck kommer vi derover? Er det i vandet? Jeg tror, jeg ved, hvordan vi kommer derover. Den er ikke i vandet, nemlig. Derovre i den bjerg. Jeg kan lige... Jeg har det fundet. Vi prøver at gå op hele vejen op til... Nej! Gå op af vandet. Det er næsten, det er rigtig tæt på der. Gå op af vandet. Og så herop. Nå, what? Nå, her. Mega cool, jeg bare været død en gang. Hvordan er du lige så god til det her? Jeg er hardcore til det her, seriøst. Hvis du kommer herop, på kig. Resten. Hvis du kommer herop. Ja, der er du. Op på den der. Er der sådan en chest? Nej, altså op. Op. Og så er der en chest lige der. Okay, eller? Er klar, vi gør det på samme tid. 3, 2, 1. Epic! God, det her tog ikke alt mit liv. Jeg har diamonden. Jeg var bange for at falde ned og så døde. Okay, vent lige. Hvor jeg har seriøst en rigtig god score. 1. Ej, kunne det ikke være fedt, hvis jeg ikke døde den ene gang? Hvis du dør alle de her... Okay, vi har 4 diamanter. Fuck, hvor nice. Den hedder... Kurtegn. Fuck, hvor underligt. Okay, next level. Nej, mine er langsomt, så du skal vente lidt. Fuck off. Okay, jeg kan se, hvad jeg skal gøre. Altså, jeg tror, det bliver rigtig, rigtig svært. Ud og... Nej, det blev sgu ikke ret svært. Fuck. Jeg kan ikke... Det er kæmpe badeværelse. Ej, jeg troede det der med skoven, det var det sygeste. Kig, bruseren. Håndklædet. Skab. Ej, det var fandme kreativt, det der. Ja, det siger jeg også. Selvom der er skralder. Seriøst, det er ved at drive mig til vanvid, det der med håndtagene. Det er... Fuck, det må virkelig tage lang tid. Jeg tror, det gør. Hey! Skralder? Du kan gå ind i skralderen. Seriøst? Der er chest. Nej. Håndtaget går ned. Jeg ved overhovedet ikke, hvornår den skal falde ned. Jamen, jeg ved, den skal være tid. Den hedder kurtegn eller sådan noget. Prøv. Den skulle ikke hedde The Bedroom. The Bedroom. Ved du hvad? Jeg klarer det på 2. Jeg klarer det på 2. Du har hørt det på en gang. Måske en ny rekord. Hallo, jeg kan ikke lide det her. Lækker. Ja. Utroligt, jeg lærer faktisk ikke lækker. Det er utroligt, jeg ikke lægger i ticket. Ja. Okay, er den åben nu? Ja, jeg skulle bare lige være væk i et sekund. Du ved godt, du skal komme ind i det der. Please, du bare dør her op til 14 gange. Kom så, kom nu. Jeg venter på dig. Come on! Seriøst! Jeg så, hvordan du klarede det. Du skal lige over her chesten, skal du ikke? Den er skraldespanden. Ja, den skal holde. Hvorfor er der nogen, der smider diamond ud? Seriøst. Ja, de har også smidt mossy cobblestone ud. Mossy cobblestone eller? Ja, det der mossy ting. Ej, hvor er det flot. Prøv lige kig. Ja. Ej, håndklæde. Og et skab. Hvad er det, en skaber? Ingenting. Hey, lækker ikke? Lidt petit. Nice. Hey, måske skulle jeg sætte mit syn lidt længere ned. De er helt oppe på 17. Så måske ja. Ja, det tror jeg. Ja, det skal jeg. Du kan bare ikke sige så langt, men det er måske en god idé. Ja. Videoindstillinger. Bare sæt det ned på 10. Bare sæt ned på 10 ligesom mig. Det kan jeg synes 7. Jeg tror nok det vil lægge sådan meget mere. 7, okay måske. Men måske stadig komme det der med flimmer noget. Ja. Okay, ja, vi fandt diamonden. Vi skal bare lige det op. Du ved godt, hvad det henne gør. Men det er deroppe. Det lyder meget mere realistisk, at man skulle igennem et musehul eller en dør. Ej, det er måske et musehul. Og bare lige, ja, det ligner det. Og bare lige så jeg ved det, det her det er vores første adventure map nogensinde. Og ja. Græs. Ja, det ved du, hvad jeg har fundet ud af. Hvad? Der er en Dropper 2. Ej, hvor cool, den skal vi ud med, at også lave en video med. The Dropper, sæson 2. Det er i hvert fald rimelig nice. Severus. Er klar? Jeg tror... Ej, mand, det lægger vist ikke mere. Okay. Det lægger ikke mere. Jeg kan ikke se det der, åbenbart. Okay. Ej, det lægger for... Jeg har 5 diamanter. Jeg har også 5. Okay, nej, vent. Nej, vent, stop. Det er et eller andet kode. Level 7. Someone holes are closed. Prøv lige.
nogle huller lukket? Jeg forstår det ikke. Jeg vil bare prøve. Okay, lad os bare prøve. Hvem er... Prøv den der. Okay, hvis du rammer forkert, så slår du altså. Okay, lad os prøve at se der. Jeg prøver bare et eller andet. Ja, det er klart, den er rigtig. Den er... What? Ja, prøv at kigge her. Prøv at kigge. Rest, du må ikke op. Der er et system. Jeg er ligeglad. Nej, Rest, du kan ikke klare det, hvis du ikke gør det her. Prøv at kigge her, Rest. Systemet er... Den med krydser. Dem kan man klare. Den kan du ikke komme igennem. Og så skal du så... Okay, jeg skal lige se lidt. Okay, jeg ser den op. Den og de to og den. Okay. Okay. Ej, seriøst, så landede jeg lige præcis der. Den. Ups. Ja, fuck, hvor er jeg dårlig. What? Jeg overlevede med den hjerte. Okay. Oh, Jeg shit. kan ikke huske. Den der. Aha, okay. Dum. Nej, forkert. Jeg har den næsten. Jeg har den langt fra. Der er ild i mig. What? Jeg brænder. Så må Jeg var så til... Jeg kan godt. Jeg kan faktisk klare det her. Okay? Cheater. Jeg kunne faktisk ikke klare det ved lag. Okay, dum. Klarer du det? Hvis du klarer det ikke op. Hvis du... Jeg var tæt på. Fuck, Ja. det var fandme tæt på. Okay, jeg tror jeg kan det nu. Ja, jeg klarede den. Jeg klarede den! Holy shit, vi klarede den begge to. Okay, Okay, jeg er du død. døde 8 gange. Okay. Oh shit. Nu er jeg ikke så god mere. Har du fundet diamonden? Ja. Ja, jeg har også fundet den lige op på den side. Ej shit, nu er jeg nu er jeg ikke så god mere. Jo! Han er jo oppe på 1 før. Nu er jeg 8 gange så dårlig. Meget så dårlig. 8 gange så meget dårlig. Vi har spillet 7 levels. Altså, den ene var der ikke noget i. Så ja. Level 8. Okay, skal vi se. Nej, vent, du må ikke komme i. Jeg er ikke engang kommet over endnu. Oh shit, hvad fanden er det der? Men, what? Hvorfor var jeg det, Ras? Nå. Du må ikke så sige hoppe det nu. Okay, jeg synes lige, du skal se, fordi du har nok længere syn, end jeg har. Nej, vi har begge to 7. Skal vi prøve? 3, 2, 1. Woohoo! Nå, okay. Toilettet! Hvor satan da? Der er både dernede. Der er fucking både. Skal det forestille dig lort? Og du kan dræbe. Shit, de kan dræbe os. Bådene, det er lort. Ad. Hvad fanden er skidt både? Okay, lad os bare. Kom on. Nej, man kan smadre. Jeg har fandme klare det. Kom on. Jeg kan klare det. Du kan godt se. Jeg klarer det. Jeg klarer det. Det er fordi jeg sprækker båden. Nej, vi må ikke få ting. Husk det. Vi skal lige smide tingene væk. Vi må ikke bruge til blok. Der hvor man kommer ud. Men fanden laver lort her? Jeg er kommet ud. Fuck, der er hul i toilettet for satan. Ja. Der er hvorfor ikke nogen, der ordner det. Ja, seriøst. Hvem har lige skidt Og hvorfor er en kylling? Ja, hvem har lige skidt så hårdt? Hvem presser så meget? Jeg har fundet chesten. Det må godt nok være hårdt presset. Lave hul. Jeg synes, han er en rigtig god bygger. Synes du ikke? Jo. Seriøst. Kig. Kan du vide, hvor lang tid det lige må have taget til her på Hvorfor er der et hul i døren? Kylling går ind. Kylling går ind. Ja, og der er også en kylling inden mig. Du må ikke få kyllingen. Du skal smide væk. Jeg får ikke kylling. Har du taget diamanten? Nej. Idiot. Jeg er da ikke idiot. Du ved godt, hvad den er, ikke? Nej. Op med dig. Om bag toilettet. Skal jeg gå ind i toilettet? Ja. Eller om bag? Fuck, der er lyserødt toiletpapir. Fuck, hvor nice, mand. Den lige om der. Og jeg kan egentlig også godt. Kylling! De kan ikke give en noget. Jeg dræber den, inden den rører jorden. Kom så. Jeg har diamanten, så venter vi bare der. Jeg venter bare der. Ja. Gonna cloud. Jeg synes, det er mega nice. Jeg har kun været død 9 gange. 19. Det er næsten det dobbelte af hvad jeg Holy har. shit. Vi har spillet 8 levels, tror jeg. Sæt spawn. Hvad fuck? Okay, vi har spillet Ras, vi har 8 fået- levels. Ras? Skal vi sige, at det her det er den første episode? Nej, er det der faktisk ikke klar? Så er det klar. What? Nej, det er den første. Det Nej. her, I ender her. Kan vi ikke klare der? Fordi på kig. Ej, hvor fucking cool. Jeg lægger også lige nogle i mine inner chest, og nogle cookies. Og nogle health, og nogle night vision potions. Jeg putter halvdelen. Jeg tager lige min...
det der ind. Night Vision, jeg tager lige en med. Så lige en 16 cookies med. Sådan, jeg skal stille nogle flere guldæbler med. Husk du mig, jeg synes måske det er lidt snyd at bruge det her til noget andet. Altså sådan til nogle andre maps. Men altså, vi tager det bare med, okay? Jeg tror ikke, jeg har nok Vent på mig. af ting. Vent lige på mig, okay? Pukik, du kan gå ind i den her, Pukik. Pas. Måske skulle vi lige gøre det. Gå ind i den her. Pukik, så får du det der. Og så. Kom så, let's go. Okay, det ender ikke godt, Ras, tror du? Ja. Nu åbne. Jeg har åbnet. Hvad sker der? Nå, det er forkert, jeg åbnet. Prøv at vent. Ej, hvor cool. Fuck, hvor nice. Alting vender på hovedet. Jeg mener ikke helt. Jeg har fundet ud af det. Try Jeg har to fundet ud af systemet. Du skal prøve at lande. Sådan. Ja, on the web. Jeg har fundet ud af det. Sådan. Er nu et sted? Ja, der. Bok. Jeg fandt ud af systemet. I'm so good. Kom nu, jeg skal nå det, jeg skal nå det. Jeg er så god til det her, Ras. Ja, du døde 20 gange. Så jeg er lidt død igen. Ej, jeg havde sådan en god score. Kom, vent lige, okay? Kom on. Hvor lang tid skal jeg vente? Ja, næsten år. Holy shit, jeg har fundet... Må jeg godt lige hoppe? Et lille hop. Nej, et lille. Ja, det vil jeg kalde lille. Ja, helt klart. Må jeg godt lige... Fuck, det er lille, mand. Må jeg godt hoppe et Okay, lille 3, hop? 2, 1. Woo! Holy shit, jeg hoppede ikke. Shit. Shit, du griner virkelig højt der. En cookie. Jeg kom til at trykke på den forkerte knap. Okay, måske skulle man lige spise nogle af de her guldæbler, før man hopper ned. Men det der er den tilbage-knappen. Jeg går ikke tilbage. Det vil jeg ikke. Okay, hvad er det her? From here, step by step. Fra Okay. her. Ras, du ved godt, hvad man skal, når du kommer hele vejen herned, ikke? Nej. Du step by step. Altså, hop her. Så op ned på den anden, og jeg tror, jeg... Det er running mode. Det er running. Ja. Sip. Jeg hoppede og landede sådan her. Lige præcis. Helt deroppe fra. Helt op fra starten af. Du ved godt, det er step by step, ikke? Når du kommer herned, så gælder det bare om til guldæblen. Det er helt utroligt. Step by step. Først den blå og sådan noget. Og så gælder det bare om at komme længere og længere ned. Og bum, den der. Og... Det er nemt. For nemt. Okay, hvad er der? Der. Fuck, krydset! Jeg har fundet vejen. Det er der. Jeg skulle også finde vejen. Jeg er inde. Er den her? Ej shit, jeg kom til at falde. Jeg var også lige i hvert fald nå. Okay, du kan gå ind der, okay? Jeg tror, jeg tror, du er ved at blive god. Ja, det tror jeg også. Prøv at kigge her. Det er running mode. Okay, kom. Lige perfekt. Nej! Jeg var så tæt på jorden. Okay, det er running mode. Og hvad kunne det... Prøv at kigge, jeg ramte lige her. Prøv at kigge, jeg overlevede. Jeg ramte lige her. Det gjorde jeg også lige præcis. Det var fucking cool. Okay, det er så fucking bro. Det er nok det sværeste, vi har mødt indtil videre. Tror du det? Jo, det tror jeg nok. Okay, så vi der nu. Prøv at tænke, hvis der kommer nogen bare og siger... Ja, sådan. Der er klaret det. Ja, jeg har også været helt vejen dernede. Det er ikke langt nok. Shit, mand. Jeg er næsten helt fucking nede ved jorden. Det er jeg også, og der døde jeg. Jeg faldt ned der. Okay. Fuck. Hvad skal vi nu? Nå, der. Jeg får noget der. Men op på vandhanen. Der. Sådan. Tak. Prøv at vente, okay? Og så tror jeg nok, man skal... Ja, hvad skal man? Godt, vi tog til det her. Og så Er der ikke noget web? Jeg får noget. Sådan. Nå, der. Det er godt nok ikke web. Eller et webcam. Oh shit. Skal vi så ned der? Overlever mig. Ja, det gjorde jeg. Okay, overlever. Oh shit, det der... Det overlever jeg. Kan jeg overleve det der? Ja, det kunne man godt, okay. Vi skal lige finde chesten. Jeg har fundet det der sted. Måske er det her på jorden, tror du ikke det? Det er det, jeg leder efter. Ej, fuck, hvor det er kreativt. Ja, det synes jeg også. Hallo, det må da have taget flere måneder. Jeg har fundet chesten. Seriøst? Ja. Hvor er den? Den er lige heromme ved... Du er der næsten til det her. Nå, ja, tak. Ej, jeg tror lige, vi vil tjekke det lidt ud. Nej, seriøst? Hvorfor er der en pumpkin? Ej, prøv at se der pumpkin der. Tror du? Ej, prøv at se der guld, det er simpelthen flot. Hvor smukt det egentlig. Jeg tror lige, jeg vil tjekke det lidt ud. Jeg tror bare, jeg går videre. Er du med? Skal vi ikke slutte så? For Okay. den her episode? Jeg tror, vi slutter herovre. Okay. Nå, vi kan ikke mødes hinanden. Nej, vi kan lige mødes herinde, og så lige lægge diamonden i, og så kan vi skulle lige sige farvel.
Og så ses vi i næste spændende afsnit af Dropper. Og ved du at vi har fået alle diamonds? Alle? Alle. Undtagen der var en vi ikke slet ikke kunne få nogle diamonds i. Jo, men ses. Ses. Boom.